I denne video skal vi kigge på polygonområder. Og vi starter med et eksempel her med borde og stole. Dækningsbidraget for et bord er 400 kroner, og dækningsbidraget for en stol er 200 kroner. Så vi kan beskrive det samlede dækningsbidrag ved den lineære funktion i to variabler. Fx y lige med 400 kroner gange antal solgte borde plus 200 kroner gange antal solgte stole. Der er nu kommet nogle begrænsninger på det her problem, og vores virksomhed har maks 50 kubikmeter lagerplads. De ved, at et bord fylder 3 kubikmeter, og en stol fylder 1 kubikmeter. Klargøringen af produkterne tager 10 minutter, både for en stol og også 10 minutter for et bord. Der er maksimalt 5 timer til deres klargøring. Det vil sige, at der er 300 minutter. De her begrænsninger her, de vil have indflydelse på, hvor mange borde og stole virksomheden skal producere for at opnå det maksimale dækningsbidrag. Det kan godt være, at dækningsbidraget for et bord er højere end for en stol, men til gengæld fylder et bord mere end en stol, og de er begrænset af deres lagerplads. For at få et overblik over et sådan problem her med de her begrænsninger, så kan det være rigtig smart lige at lave et lille skema, hvor vi får plottet ind, at vi har noget lagerplads, der begrænser os lagerplads, og så er vi begrænset af noget klargøring også. Så klargøring, og heroppe der skriver vi så x, det vil sige det er vores bord, og i forhold til vores y, det er vores stole i det her problem. Og så fordi det er noget max lagerplads og noget maksimalt 5 timer til klargøring, så er vi altså begrænset herover af noget maksimalt vi kan have. Et bord, altså x her, de fyldt 3 kubikmeter lagerplads, så det skriver vi her, og det tog 10 minutter at klargøre. En stol fyldt 1 kubikmeter, og tog også 10 minutter at klargøre, og vi havde maksimalt 50 kubikmeter lagerplads og maksimalt 300 minutter til klargøring. De tal, der står i skemaet nu, dem kan vi bruge til at opstille nogle uligheder. Hvis vi starter her med lagerplads, så kan vi se her, jamen 3 kubikmeter gange antallet af borde plus 1 kubikmeter gange antallet af stole, det må maks blive 50. Det kan vi skrive op som en ulighed. Så 3 kubikmeter gange antal borde plus 1 kubikmeter gange antal stole, det skal være mindre end eller maksimalt være lige med 50 kubikmeter. Hvis vores produktion opfylder den her ulighed, jamen så har vi holdt os inden for begrænsningerne, som lageret giver os. Det kan lige være smart, når vi alligevel skal til at tegne den lige om lidt, lige at få isoleret y. Og det gør vi ved at trække 3x fra på begge sider. Den her gange med 1 er selvfølgelig overflødig, så vi får en ulighed, der hedder y mindre end lige med minus 3x plus 50. Så det her det er altså en ulighed, der beskriver vores begrænsninger i forhold til lagerplads. Derudover så havde vi en til klargøring. Kan I skrive hernede. Og der har vi altså 10 minutter per bord, 10 minutter per stol, maks 300 minutter. Så det må blive 10 minutter gange antal borde plus 10 minutter gange antal stole. Det skal være mindre end eller maksimalt give 300 minutter. Og igen, vi kan isolere y her. Vi trækker 10x fra på begge sider. Sådan. Og nu skal vi glemme selvfølgelig lige at få y med her. Så det var y mindre end lige med. Så jeg det 10x fra, dividerer igennem med 10, så kan vi nok blive enige om, at vi får minus x plus 30. Så her har vi igen en ulighed, vores produktion skal opfylde, før at vi er under vores krav eller vores begrænsning. Derudover så vil vi næsten også altid have de to uligheder, der hedder x skal være større end eller lige med 0, fordi vi ikke kan producere eller sælge et negativt antal borde. Og det samme vil gælde for stolene. Vi kan heller ikke producere noget negativt eller sælge noget negativt af vores stole. Så alt i alt har vi 1, 2, 3, 4 uligheder til det her problem. Og
Der kunne nemt være flere. Hvis vi havde flere begrænsninger hernede af, så ville vi få flere uligheder også. De her uligheder, dem kan vi tegne i GeoGebra. Så vi vil lige prøve simpelthen bare at skrive det her ind. De 4 uligheder her i GeoGebra. Vi starter med den her minus 3x plus 50. Og det gør vi hernede i input, hvor vi skriver y. Og så for at skrive det her tegn mindre end eller lige med, så starter vi bare med at skrive mindre end, og så laver vi lige med bagefter. Og så skulle den hedde minus 3x plus 50. Sådan. Så får vi en fin ulighed ind her. Det er uligheden i forhold til lagerplads. Det vil sige, at alle de punkter, der ligger inden for det blå område her, de opfylder lagerpladsbegrænsningerne. Så sælger vi 12 borde og 5 stole, jamen så er det okay i forhold til lageret. Hvis vi lige tegner uligheden for klargøring ind, så skal vi have minus x plus 30. Så skal have en input y mindre end med minus x plus 30. Så får vi endnu en ulighed ind. Så under den her streg, så er vi i OK i forhold til klargøring. Og vi tegner også lige de to ind i forhold til, at vi ikke kan producere noget negativt. Større end lige med 0. Sådan. Nu har vi vores polygonområde her. Og det har vi lige taget med herover, så vi kan tegne på det. Det er så det her mørke område her. Der er det område, der opfylder alle 4 uligheder på én gang, som vi kalder vores polygonområde. Og det vil sige, at de punkter, der ligger her indenfor, det er pænt. Sådan. De punkter, der ligger her indenfor, det vil sige punktet for eksempel her 6,5, de opfylder alle kravene i forhold til lagerplads og klargøring. Kommer vi herud og finder et punkt her, 20 borde og 5 stole, jamen så opfylder vi godt nok vores krav til klargøring, det var den, der stod her. Men vi opfylder ikke krav til lagerpladsen, så vi altså produceret for meget i forhold til, hvad der kan være på vores lager.